her Kalamos, det er simpelthen noget, vi simpelthen måste sige. Vi har hørt så meget om, at der er sådan en selvbestandet havnefod herinde, som har en lille restaurant. Og han kommer simpelthen og hjælper en med at droppe anker, og han har fuldstændig styr på. Sådan en lille, stille og rolig pontoon er der herinde. Der er plads til 50 både, men han kan vist få booket 100 ind, og han har fuldstændig styr på alle de her anker og det hele. Så bliver han selvfølgelig glad, hvis man spiser på hans restaurant, men det er ikke en betingelse. Vi glæder os så meget til at møde ham. Se lige her. Men ser det ikke bare hyggeligt ud? Så bliver det vist ikke mere hyggeligt. Det ender nok også med, at vi bliver her nogle dage. Ej, hvor skønt. Skipper han er lige snuden ude. Han skal lige have det store overblik her, inden vi går i havn. Det var fuldstændig, som det har været beskrevet i det, vi har læst på Navily. De kommentarer, der har været, George han kom springe nu, og han hjalp os lige nøjagtigt med, hvor vi skulle droppe vores anker. Og han roste os endda, da vi lagde til. Det gør han vist altid, men meget, meget venlig mand. Man kan lige se hans restaurant hernede i bunden. Så det glæder vi os til at se, hvad der er her. Her er lidt mere sådan natur omkring, tror jeg. Det ser lidt spændende ud. Her er havkajakkerne også nået ned. Og så er der vist øltid. Kan jeg se, at de skal ind og have en øl inde på Georges Café og Restaurant. Det er bare så hyggeligt. Her kommer vi så lige forbi den lokale brandstation. Det ser ikke ud som om, de har brug for det ret tit. Men det er nok meget godt. Skal vi se, om vi kan finde et stykke strand hernede, siger man. Det er virkelig hyggeligt her. Ja, der er nogen, der gør en hel masse. Det må man sige. Der har også stået sådan en melmølle hernede. Der er for en kappe af. Smukt udsigt. Ja. Smuk morgenstund. Der er lige en lille båd læsset med siv. Det kunne godt se ud, som om, at de skal bruge dem til at reparere et tag med herinde på sådan en lille overdækket terrasse. Spændende. Pia, hun har simpelthen fundet sådan en fantastisk lille plante. Ja, jeg synes, den er lidt fin. Der er sådan et tidsel over, ikke? Jo. Ja, den bliver så smukt, når de springer ud, hva'? Så er der simpelthen forårsløbning her til morgenstunden. Så er der simpelthen bananer her også. Det er da hyggeligt. Hegner godt ind. Er det ikke smukt?
smukke. Den er virkelig smuk. Det er fantastisk, de her små stier, der er lavet heri. Ja, det er smukt her. Ja, det er virkelig, ja. Og så dufter det helt vildt godt af blomster hele tiden. Så ligger der lige sådan en lille ferieresidence ind her. Og igen bananpalmer her. Det ser nu ud som om der mangler et bananer. Hønsehus. Ja. Det er næsten ligesom i Karibien, hva'? Så har vi lige fundet en anden restaurant, der er her på Calamos. Der er simpelthen sat sådan et transportabelt toilet udenfor. Og så er det ellers sådan en lille bil, der er køkken. Ja. Så det er da godt nok lidt primitivt, men de laver vist noget okay mad derinde, har vi hørt. Det er jo ikke sådan meget turistisk sted her. Det er lidt specielt. Så må vi lige krydse sådan en lille myremotorvej her. Det er godt nok nogle flittige myrer, de har her. Hold da op, de er travlt. Det er så fantastisk. Det er jo også en smart måde at lave et sådan et lille tiny house på. En campingvogn, og så lige sådan en skygge hele vejen rundt, og et lidt mere fast tag. Og så var den fantastiske udsigt. Wow, det er som det er sådan en lille have. Så fint. Hold kæft, det er hårdt. Og I ser, det er bare op ad bakken. Det er bare mega hårdt. Ja, for fanden med solen lige i ryggen. Og det er heldigvis et overskud, så vi overlever. Jeg skal lige vise jer noget her. Det var faktisk lidt sjovt at se. Her er simpelthen en honningfarm. Eller en bifarm, kald det, hvad man vil. I mange smarte farver, det ser da hyggeligt ud, ikke? Mega flot. Ja, og der er jo så mange blomster overalt hernede, altså. Det dufter jo så fantastisk. Det er ligesom at gå i en krydderurtehave, det her. Det er virkelig smukt. Jeg er fuldstændig betaget. Ja, det er helt fantastisk. Der er bare noget, der undrer os. Det er, der er hegn overalt. Det er simpelthen helt vildt. Prøv at se dernede. Ja, hegn og store låger med... Jeg ved ikke. Altså, der er jo ikke sådan noget stor værdi her bagved. Men der er stadigvæk masser af hegn. Det er fascinerende. Det er sådan en træ, der stadigvæk kan stå. Så gammel. Prøv at se her, er oliventræ. Det har stået her i mange år, hva'? Så. Vi er ikke helt oppe på toppen, men vi er kommet der godt op af. Der er sådan en fin hule deroppe, men det er ligesom det der med lige at skal se ind i det krat der, det er vi måske ikke. Nej, det gør vi ikke. Men den ser fin ud, ikke? Ja. Der kunne vi faktisk godt tænke os at komme op og kigge, men vi må nøjes med lige at tage kigge her fra vejen af. Vi har ikke bjergbestigerudstyr med. Nej, ikke i dag. Vi har kun de lave sko med, så vi har ingen støvler med. Men det er flot, må man sige. Og skyerne, de hænger næsten der på kanten, eller det gør de faktisk. Jeg snakker lige om, hvordan i alverden kan det være så frodigt og så grønt her. Der er simpelthen så kønt her. Men de her rødder her, de gror jo simpelthen hele vejen ned i undergrunden. 2 meter ned, så gror de ned alle steder, hvor der revner og sprækker. Ja, mindst. Det må kunne holde en hel masse på vandet. Det kan også. Prøv at se herinde, Pia. Her kan man faktisk fornemme her, at der kommer fugt i her. Det er fugt i det her. Det er væsker, der siver ud og fordamper her. På undergrunden er det imponerende. Der kan være meget i vandet. Det er sådan en fin lille fyrretræ, der står her, der er fuldstændig lysegrøn. Det er faktisk skønt, og det er sådan et bjergterræn. Det minder en lille smule om Østrig, det her. Der er bare for varmt. Og for lidt sne, ja. Men vi har da været rimelig højt over. Det må jeg sige, at du kan godt mærke forskel. Okay. Ikke også? Jo.
herinde. Se lige en flok misser. De sidder og venter på missemor, hun skal komme og lukke dem ind. Eller som minimum give dem lidt at spise og drikke. Ja. De kigger længselsfuldt på håndtaget. Det er simpelthen sådan en lille landsby, der ligger her på Kalamos. Det er så vejen, hovedvejen i byen, den her vi går på nu. Prøv lige at se nogle blomster, de har her. Wow. Nej, så ligger der så lige sådan et par killinger der på måtten. Det er simpelthen så fint. En lille by. Der er ingen butikker eller nogen, men det behøver vi heller ikke. Der skipper sig på høje på noget. Det er endnu en lille misse. Han har luft hele vejen rundt. Ja. Høns, de er ikke bange for katte. Nej. Som I slet ikke. Det kan bare komme an. Sådan ser det faktisk ud her i byen. Så er vi på vej ned igennem byen her til havnen igen. Så går det ned ad bakke. Så er næsten alle båden sejlet videre. Der ligger I4. Så er der lige blevet en tid på klippeskafottet her igen. Sådan går det jo. Ja, det er simpelthen lækkert. Heroppe i George. Så er der spisetid her på Kalamos. Det er så smukt. Så forlader vi Kalamos. Pia er i gang med at tage fender ind. Klokken den er 10 minutter i 8. Vi er faktisk lidt sent ved den, men alligevel de første er ude at hulle. Men de begynder at røre på sig derinde. Det har været et rigtig fint sted. Vi har hygget os rigtig meget og mødt George, som der står skrevet en masse om. Så nu stikker vi kursen om til Meganisi. Og hun er blevet en klæbe. Hun blev så fin.